Der kan være mange arbejdspladser og indtægter i en uranmine. Til gengæld er det ikke risikofrit at arbejde med det radioaktive grundstof. Det fortæller Jens Søndergaard, der er geokemiker, Ph.D. og seniorrådgiver hos det Danske Center for Miljø og Energi, DCE, ved Aarhus Universitet. Altså man kan sige, at minedrift generelt, både efter uran og efter andre typer af mineraler, er desværre ikke uden risici. Men man kan minimere de risici ved grundige forundersøgelser, regulering og kontrol. Siger geokemikeren Jens Søndergaard. Han fortæller, at der inden for det seneste år har været eksempler på uheld, hvor tailingsdepoter er brudt sammen ved miner i både Canada og Brasilien. De uheld skal man selvfølgelig holde op mod det meget store antal miner, der er rundt omkring i verden i dag. Undersøgelser af de uheld vil givetvis føre til, at blandt andet deponering bliver mere sikkert i fremtiden, da man får mere viden på området, men helt fjerne risikoen kan man altså desværre ikke. Jens Søndergaard peger på, at der ved minedrift efter uran er en række risici. Risici, som kan minimeres ved grundige forundersøgelser, regulering og kontrol, men som aldrig helt kan fjernes. Helt overordnet kan han dog ikke sige noget om, hvordan Guanaceae-projektet vil påvirke miljøet. Det er nemlig ved at blive undersøgt, og før den såkaldte VVM-vurdering af virkning på miljøet er klar, er det vanskeligt at sige noget konkret om mineprojektet ved Narsaq. Seniorrådgiveren anfører dog, at selvom det er forbundet med en risiko at grave efter uran, så er det ikke nødvendigvis farligere end anden minedrift. Uranminedrift er ikke nødvendigvis farligere end andre typer af minedrift, men det er klart, at stråling fra uran og fra uran-henfaldsprodukterne, de udgør en ekstra faktor, som man skal være opmærksom på og blandt andet inkludere i miljø